Per, du har været på grilllandsholdet i 5 måneder nu, og vi er meget, meget tæt på at skulle til Memphis. Hvad har din oplevelse været hele det her forløb? Det har været helt vildt fedt. Udtagelsen var helt genial, og så ventetiden indtil første træningsweekend, der vidste man ikke lige, eller jeg ikke lige, hvad det var, der kom. Og jeg kan bare huske, dengang vi sad i auditoriet oppe på Weber, hvordan hårene rejste sig på hele kroppen, da du fremlagde, hvad vi skulle opleve. Og der gik det op for mig, hvor stort det her det var. Og udover det, så de kompetencer, vi har fået fra Craig og den træning og den team spirit, der er på holdet og sådan noget, det er simpelthen for fedt. Craig han fortalte, at når man første gang havde været i Memphis, så blev man ligesom sådan, som en narkoman, så ville man have mere af det, og det var derfor, de nu stiller op igen og igen og igen. Ja. Tror du får samme oplevelse ud af det her? Det tror jeg absolut. Altså, jeg synes, det program, der er lavet, og det, jeg har læst om Memphis og programmet og reglerne og det hele, det bliver jeg tror, man kan blive afhængig af det. Så bare træning er jo helt vildt sjov. Du er på hold med Peter. Ja. Hvordan har det været sådan at skulle arbejde to sammen om at lave de forskellige retter? Det var specielt i starten, fordi vi ikke kendte hinanden. Men i løbet af ingen tid, så kendte vi hinanden rigtig tæt. Og til sidst, så kunne vi bare træne nærmest uden at tale sammen, fordi vi vidste lige nok, hvad rolle vi havde. Og så har vi også begyndt at løbe lidt sammen ved siden af os. Så det er jo at ringe til hinanden meget, og det har været rigtig hyggeligt. I er jo blevet små mediestjerner i Viborg og omegn. Ja. Hvordan har det været lige pludselig? Det har været helt vildt underligt. Altså, man kan ikke gå på gaden i Viborg, uden folk de kender en, og specielt efter at Grillbladet det kom ud, husstandsomdel, der er det da gået helt bananas. Det skal man vende sig til, men det er sjovt. Hvad forventer du dig af turen til USA nu her? Jeg forventer at få sådan en på opleveren, at jeg bliver rundt af det, og jeg forventer, at vi klarer os rigtig godt i nogle af retterne til konkurrencen derovre. Det er jeg helt sikker på. I din familie, der er grill, det at grille, det er jo en naturlig del af hele familiens liv. Ja. Tror du snart, vi har Emma, din datter, på holdet? Det er da hendes store mål. Hun siger, jeg vil også på det grilllandshold, og hun er gået i skarp træning, så nu kan hun jo vise, hvad hun kan til Weberkampen.